Hvad? Den ryger bare rundt i det is der. Ja? Det gjorde den. Det kan du godt, hvis du starter hårdt op, og der er friske batterier på. Tak, Niklas. Det er ved, om den graver i isen. På isen? Det kan den ikke. Den bliver bare videre. Niklas, hvad laver du der? Den holder den kurs, den har inden den kommer på isen, og så fortsætter den med at spare lige ud. Ja. Og derfor har den sgu nok ikke opfra igen. Nej. Det tror jeg ikke, du kan. Jo, kraftedme, jo. Det er sygt hoved, mand. Niklas, du er gal, mand. Prøv lige at gøre det her nedad, ja. Du skal op og køre på den ene kant. Det kom længere. Niklas, hvad var det? Niklas, you have a problem. Jeg kan godt huske, at køre der. Så når det graver lidt vej. Hvad så? Så fandt vi ud af, hvordan vi slukkede på kæderne. Så slukkede vi for den første omgang, der til julefrokosten. Okay. Så kunne han ikke se noget, så tænkte jeg, så må vi helt tænde for det igen. Så skvatt den i en af ledninger. Ej. Så han slukkede for lige for det. Ej. Niklas, var det fuld strøm? Så er der ikke meget strøm tilbage. Så kører hjem, ikke? Mm. Det tror jeg ikke, at han anden gearing på, så den ikke kører så stærkt. Hvorfor? Jo, så kan du sætte sig ned på, og den trækker helt vildt fra landet af. Kan du ikke, Niklas? Der er ikke strøm nok på til, at du gør. Det er fandme fedt, at Sander, der han var helt oppe i toppen af træk. Hvad? Han var helt oppe i toppen af træk. Så ville jeg sagt, abe, abe. Pas på, Niklas. Niklas.
Jeg passer på udstyret, Niklas. Altså dit udstyr. Kan den dreje rundt der? Nej. Husk nok godt. Ja, hvis den havde haft flere kræfter. Prøv at være med at følge med, Niklas. Og det er ret blært, det du gør der. Han kører op på smække kanter og holder lige balancen på den. Prøv lige at se der. Der har han ikke mere strøm. Ikke nok til at komme op over. Ikke ned i. Nu er den sæt mig snart død der.